Gymportalen Ungdomsuddannelsernes digitale platform har fået et nyt licensadministrationssystem. I denne video kan du se, hvordan man opretter nye hold i det nye licensadministration. Du går ind under fanebladet Skolens titler, hvor du fremsøger den bog, du gerne vil give licenser til. Du trykker på Opret hold, og så skal du give holdet et unikt navn. Det er en rigtig god idé at have både årstal og bogens titel i holdnavnet, da der kun kan være én bog per holdnavn. Du reserverer nu et antal licenser fra skolens pulje af licenser til dit hold. Der genereres nu et link, som du skal give til holdets elever. Du kan lægge linket på f.eks. Lektio, og de elever, der trykker på linket, får automatisk tildelt en licens. Du kan også vælge at sende linket per e-mail. Det samme link kan bruges af alle, indtil holdet er fyldt op. Og du kan i licensadministrationen hele tiden følge med i, hvem der har aktiveret licensen. Det er også let at tilføje elever manuelt. Tryk på knappen Tilføj nye elever, find den elev, du gerne vil tilføje, og tryk på Tilføj elever. Vi håber, I får rigtig meget glæde af den nye, lettere licensadministration og af de gennemarbejdede IE- og Flexbøger på gymportalen.dk.